Ja, jeg vil gerne på Danske Regioners vegne byde alle hjertelig velkommen her til vores generalforsamling 2014. Først og fremmest velkommen til de ministre, der er mødt op. Det er vi rigtig glade for at se jer. Velkommen til folketingsmedlemmer. Velkommen til repræsentanter for patientforeninger, medarbejderorganisationer. Men selvfølgelig først og fremmest en særlig velkommen til regionsrådsmedlemmerne, både de nyvalgte og de genvalgte. For nogle er det den første generalforsamling, og for andre er det en i rækken. Men alle skal være rigtig hjertelig velkommen. Jeg håber, vi får en god og interessant dag sammen med nogle gode debatter, god inspiration, men også gode samtaler mere uformelt. Vi har jo det sædvanlige program her i løbet af formiddagen, og i eftermiddagen efter debatten om generalforsamlingen og regnskab osv., er der et oplæg om ulighed i sundhed af Sir Harry Burns. Det håber jeg rigtig meget, I har tid og lyst og lejlighed til også at lytte til som opvarmning til aftenfesten. Punkt 1 på dagsordenen er valg af dirigent. Jeg skal på bestyrelsens vegne foreslå Carl Holst. Jeg konstaterer, at der ikke er andre forslag. Carl er valgt. Velkommen til, Carl. Jeg vil gerne tak for valget. Jeg er både glædelig, overrasket og beæret. Som dirigent er det min første opgave at konstatere, at generalforsamlingen er lovlig og beslutningsdygtig. Ifølge vedtægterne så skal ordinær generalforsamling afholdes hvert år inden 1. oktober. Bestyrelsen skal senest 2 måneder før generalforsamlingen meddele alle regionsrådene tid og sted for generalforsamlingens afholdelse. Denne ordinære generalforsamling er indvarslet den 10. oktober 2013 til afholdelse i Aalborg i dag, den 27. marts, og derfor så er generalforsamlingen rettidig indvarslet. Dagsordenen for generalforsamlingen skal udsendes senest 4 uger før mødet. Dagsordenen er udsendt til alle regionsrådsmedlemmer den 25. februar. Dagsordenen er altså rettidigt udsendt. Generalforsamlingen er beslutningsdygtig, når mindst halvdelen af alle regionsrådsmedlemmer er til stede. Der er i alt 205 medlemmer. Mindst halvdelen er 103. Og der er anmeldt 171 delegerede til vores arrangement i dag. Også i forhold til en vurdering af, hvem der er til stede i salen, så er det muligt for mig at fastslå, at langt over halvdelen er til stede, og at vi derfor er beslutningsdygtige. Det tror jeg ikke, der er nogen indvendinger imod. Tak for det. Vedtagelser på generalforsamlingen sker ved simpelt flertal. Stemmesedlen og stemmeretten er personlig og kan ikke udøves ved fuldmagt. Alle delegerede får af de enkelte regioners sekretariatschef et delegeret kort. Nogen har fået, nogen vil få. Den ser sådan ud. Den kan I bruge som stemmeseddel til brug ved eventuelle afstemninger. Ved skriftlig afstemning og til brug ved det, så skal alle grupper, partigrupper udpege på deres gruppemøde i dag en stemmetæller. Navnene på stemmetællerne meddeles, når vi mødes igen efter frokost. Og endelig
Delegerede, der ønsker at få ordet i dag til formandens beretning eller et andet punkt på dagsordenen, bedes udfylde en af de indtegningssedler, der ligger på bordene. Ser sådan her ud. På sedlen anføres navn, parti og region, samt det dagsordenspunkt og emne, man vil sige noget om. Og hvis man vil, må man godt så komme med nogle stikord på bagsiden, så jeg bedre kan vurdere, hvorvidt man skal have ordet eller ej. Men det første, det er nok. Mere vigtigt, sedlen skal afleveres til mig under frokosten eller på min plads her. Sedlen bliver brugt til den efterfølgende debat. I den er der ikke fastsat nogen umiddelbar taletid. Omvendt er det jo min opgave som dirigent at sørge for, at alle kan komme til orde inden for den tid, der er til rådighed. Og derfor forbeholder jeg mig ret til at skærpe taletiden og begrænse den, hvis jeg vurderer, at det er det, der skal til, for at vi når igennem eftermiddagens program og debat også. Og det skal vi i forhold til oplæg og i forhold til efterfølgende middag i aften. Bordplanen til middagen i aften kan ses på GF-hjemmesiden senere i dag. Alle deltagerne, det vil sige både regionsrådsmedlemmer og gæster, vil også få tilsendt en sms med angivelse af, hvilket bord man skal sidde ved. Og er man utilfreds med det, kan man ikke sms tilbage, så må man snakke med nogle andre. Der er gruppemøde i dag op til frokost, og efter gruppemøderne og frokost, så fortsætter generalforsamlingen kl. 14 med punkt 4, regnskab og kontingent. Og så endelig bedes I alle sammen tage jeres mobiltelefon frem og gør to ting. Sæt den på lydløs eller tryk på den røde. Den ordinære generalforsamling slutter i eftermiddag kl. 16, og vi går i gang med dagsordenen. Dagsordens punkt 2, formandens tale. Jeg giver ord til formanden. Værsgo, Bent Hansen.